I dag skal vi lave behandling med botulinumtoxin på Therese her i vores klinik i Silkeborg. Therese vil gerne have lavet et lipflip for at få løftet læbekanten en lille smule, så læbestiften sidder bedre. For at Therese kan få behandling i dag, har hun gennemgået vores behandlingsforløb bestående af følgende 3 trin. Først er Therese blevet godkendt til behandling enten ved fysisk konsultation eller via videokonsultation ved vores tilknyttede hudlæge. Konsultationen er foregået mindst 48 timer forud for behandling grundet lovkrav. På behandlingsdagen tegner vi først behandlingsområdet op og injicerer herefter produktet, som er et naturligt lægemiddel, der afslapper de små ansigtsmuskler. Behandlingen tager oftest mellem 5 til 15 minutter. Det endelige resultat af behandlingen ses senest 14 dage efter. Vi tilbyder en gratis opfølgning 14 dage efter behandlingen, hvor der er mulighed for at lægge lidt mere produkt, hvis der er behov for det, da vi giver effektgaranti på behandlingen. Har du ligesom Therese et ønske om at få løftet læben en lille smule, så læbestiften sidder bedre, så kan du gå ind på vores hjemmeside studioa.dk, hvor du kan læse meget mere om selve behandlingen og vores priser. Her kan du også gå ind og booke en gratis og uforpligtende konsultation hos vores hudlæge.